alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I den her video skal vi pynte til jul, så lad os egentlig bare komme i gang.
for den her video. Jeg håber, I nåede at se den. Jeg kommer til at lave videoer, hvor der er pynt. Tusind tak, fordi I så med i den her video. Husk at like og subscribe. Jeg har næsten 150 abonnenter, så husk at like og subscribe. Det vil jeg blive rigtig, rigtig glad for. Og at vi kunne ramme i hvert fald bare 200 inden december er slut. Det går ikke endnu, men det er snart december. Så det vil jeg gøre mig rigtig glad, men det behøver man ikke. Men husk at like og subscribe. Så ses vi egentlig bare i min næste video. Hej hej.